kulturudvalgsformand deroppe. Og hvorfor dig, der vil sige på gensyn, Jos? Grunden til, det er mig, der siger på gensyn, og glæder mig til, at I kommer alle sammen til Herning næste år og tager endnu flere med, det er, at vi ikke kunne få ham, vi egentlig ville have til at lave en teaser for at komme til Herning næste år. Vi kunne ikke få ham til at medvirke. Vi har nemlig fået den idé, at Alex Vanopslagh skulle tone frem her på de to skærme live og læse op fra sin bog. Og lad det være en slags teaser for, når I nu skal til Herning næste år, det skal jeg lige komme tilbage til, hvorfor. Men han ville ikke optræde live her i forbindelse med afslutningen på vores årsmøde. Så prøvede vi ligesom at sige, kan vi så ikke optage en video, hvor du læser op for din bog? Det synes han måske heller ikke lige var den allerbedste idé. I det hele taget var det lidt svært at snakke med ham om og få det løst på en eller anden måde, som vi synes var den rigtige måde. Og det hænger måske sammen med, hvis man læser aviserne i disse dage, så er der nogen, der siger, at han sidder oppe i træet og kigger efter en vej ned på nogle ting. Men jeg ved jo ikke, om det er rigtigt. Det kunne jo selvfølgelig også være på det her felt. Men uanset hvad, så har vi taget Alex Vanopslagh alvorligt. Og derfor læser jeg lige de to linjer, som vi gerne vil have ham til at optræde med. Citat. Men lad os se virkeligheden i øjnene. I dag har vi ikke længere brug for folkebibliotekerne, som vi kender dem. Digitaliseringen har medført, at meget er tilgængeligt online og tæt på gratis. Og vi er så velstående, at vi godt selv kan købe vores bøger, hvis vi foretrækker dem fysisk. Men i stedet for at lukke biblioteker og spare penge, har bibliotekerne fundet nye opgaver til sig selv. Der står en hel masse mere. Men det var jo hans budskab i den her bog, og det var det budskab, vi gerne ville have ham til at give her i dag. Fordi vi har nemlig besluttet, at næste års tema for topmødet, det bliver sådan en slags begravelse. Vi lægger bibliotekerne i kisten. Vi kører kisten hen foran låget til krematoriet. Og så har vi to dage, hvor den ligger der, Folkebiblioteket. Og så snakker vi lidt om, hvordan det var, hvis det var sådan, vi havde et samfund, hvor kisten var blevet kørt ind i krematorieovnen. Det er det, vi skal bruge tiden på næste år. Og derfor håber vi, at det bliver sådan rigtig meget kant på mødet, og håber derfor også, at I tænker, gud, det skal vi godt nok til, og vi skal have nogle flere med. Velkommen. Således opløftet. Det kom på mod at begrave ting og sager. Jammerbugt, eller var det Jammerbugt, der blev begravet? Vejlefjord, ja, det er rigtigt. Og jeg har været med til som tillidsmand at begrave den danske model i en aktion ved en overenskomst tidligere. Og nu kan vi så provokere ved at italesætte begravelsen af biblioteket, hvis vi bliver ved med at spare ude i kommunerne. Så det har været et fedt årsmøde, synes jeg. Tusind mange slags tak til Sønderborg, biblioteker, personale og byen for at huse os. Det har været fedt. Det har været en god oplevelse. Det er en meget, meget smuk by, vi har her. Og tak til alle jer for deltagelsen i topmødet. Jeg glæder mig enormt meget til, at vi ses i Herning. Det bliver fedt og godt. Men også skal vi lige huske vores personale i Danmarks Biblioteksforening, som knokler rigtig meget og som står lige bag ved mig altid. Og det, uden det kan der ikke lade sig gøre noget som helst. Dem synes jeg også, vi skal give en hånd her i dag. De har været myreflittige. Tak skal I have. Vi ses i Herning næste år. Kom godt hjem.